Velkommen til Bilka Slagteren. Du kan fremadrettet hver fredag og lørdag få skåret dine bøffer, som du ønsker det, ved din lokale Bilka Slagter. Vi skærer tre varianter. Vi skærer oksemørbrand, vi skærer en marmoreret oksefilet, og vi skærer en amerikansk filet med fedt. Oksemørbrand er det mest møreste kød, der sidder på oksen. Vi udskærer det til tenderloin med peberkrydderi og med hvidløgskrydderi. Den marmorerede oksefilet skærer vi til ribeye. Ribeye er et mere marmoreret stykke kød, det vil sige, at der er noget mere fedtmarmorering i bøffen. Men det er også med til at give en helt anden smagsoplevelse. Der er meget mere smag i bøffen, og den er super velegnet til grill. Og vi skærer også New York strips af den amerikanske oksefilet. Og det er et stykke oksekød, der er mere marmoreret i kødet, men det er med til at give en bedre smag og med til at give mere mørhed i kødet. Vi ses i Bilka Slagteren.